Elektromagnetisme, det bruges virkelig mange steder i industrien. For eksempel til at lave kraner med. Og vi vil prøve at se, om vi kan bygge en elektromagnet, og så hvor kraftig vi kan få den her elektromagnet. Det er det jern, der skal sidde fast i magneterne og skal løfte mig. Hey, det er sjovt det her. Magneter generelt, de kan altså blive sindssygt stærke. Kåre, han har været ude og skabt magneter til os. Jeg har fundet den kraftigste magnet, jeg kunne opstøve på internettet. Det her, det er jo ikke en elektromagnet. Det er nemlig en fast magnet, så den er altid magnetisk. Den har ikke brug for strøm, og det er jo i sig selv ret smart. Kan du mærke det? Ja, nu begynder man at trække. Ja. Jeg er altså også et stykke deroppe nu. Åh! Godt! Slam sagde det! Vil du være sød og tage den af igen? Godt, ja, okay. Du nu lige stille og roligt for den der magnet af igen. Ja. Det er det, der er fordelen ved elektromagneterne. Fordi... Emil! Jeg har spist for lidt mad. Jeg har simpelthen spist for få flødeboller på det seneste. Jeg må have noget mere kage! Så bare for den fri. Elektromagneter, dem kan man tænde og slukke for. Så når man har behov for et kraftigt magnetfelt, så tænder man for den. Og når man for eksempel gerne vil have magneten til at slippe igen, så slukker man for den. Og det kan vi ikke rigtigt med den der magnet. Det er en almindelig, eller en permanent magnet. Det er simpelthen det deroppe, der bare altid er magnetisk. En neodym magnet. Og lige nu kan den i hvert fald bære Emils 80 kilo. Ja. Det smarte er på en skrotplads. Ja. Der vil man kunne tage en elektromagnet og løfte ned, tænde for den, og så kan man løfte en masse gammel jern op med den. Så kan man flytte det hen, hvor man gerne vil have det gamle jern, og så kan man slukke for den igen. Det er altså også sådan en elektromagnetisk kran, vi vil bygge, men vi vil ikke bare flytte rundt på noget gammel jern. Nej. Vi vil flytte rundt på noget, der er en lille smule sjovere. En af os to. Ja. Det man skal bruge, når man laver en elektromagnet, det er først og fremmest noget strøm. Ja. Den skal have noget strøm for at fungere. Til det, der har vi den der, vores strømforsyning. Jeps. Derudover, så skal der også bruges noget jern. Vi har brug for noget, der kan gøres magnetisk. Og det er altså det, jernet kan. Og skal vi også bruge sådan nogle her? Det der, det hedder en spole. Og en spole, det er i virkeligheden virkelig, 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 virkelig lang ledning. Man skal forestille sig, at man burde grund af taget en gang ledning og viklet rundt sådan her. Ja. Den spole, Kåre har lavet, er bare ikke særlig god. Jo. Det er en rigtig spole. Hvis man satte strøm igennem den der ledning, så ville jernet blive magnetisk. Problemet er, har du viklet ledningen 30 gange rundt eller sådan noget. Ja. Det er det, man kalder vendinger. Altså, hvor mange gange ledningen løber rundt. Det er fordi, den der ledning, den er ret tyk. Ja. Til sådan nogle ordentlige spoler, som dem, vi har tænkt os at bruge, der bruger man sådan noget ekstrem tynd ledning som det her. Og så vikler man det virkelig, virkelig, virkelig mange gange rundt. Her, der går ledningen 3.200 gange rundt. Så den burde kunne lave en meget kraftig magnet. Så vi skal sådan set bare have sat alt det her sammen. Så kommer der to spoler her. Og sådan der. Ja. Nu skal vi have noget strøm. Nu tænder vi lige stille og roligt for strøm, bare lige på lav styrke. Nu der skal vi finde ud af, om vi har samlet de her elektromagneter rigtigt. Vi har sådan set bygget tre magneter hernede af. Ja. På hver magnet er der sådan en U-kerne og to spoler. Og de der spoler, de skal jo ligesom sørge for at vende rigtigt. Ja. Fordi hvis de vender forkert, så modvirker de hinanden. Og så laver vi en rigtig, rigtig, rigtig dårlig magnet. Ja, så nu tester vi lige. For eksempel den her, der virker vores magnet overhovedet ikke. Prøv lige at vende. Så vender spolen om. Så sidder den fast. Godt. Yes. Den har styr på. Den var lavet rigtigt. Og den her, den skal også vendes, fordi den var ligesom den anden. Godt. Sådan der. Nu, der har vi tre virkelig kraftige elektromagneter hernede. Ja. Men nu når vi til en ny udfordring. Fordi hvordan pokker får vi det her sat fast på Emil? Sådan, så han kan blive løftet i vores elektromagnetiske kran. Min arm, den kan jo ikke ligesom gøres magnetisk. Nej. Der skal noget jern til. Så jeg tænker, og hvorfor er det for øvrigt mig, der skal teste? Det var min idé, og så er det dig, der skal teste. Sådan er reglerne. Jeg synes, det ville være fint, hvis det er dig, der bliver løftet i den.
1, 2, 3, nu! Nej, hvor var det utrolig uheldigt. Ej, hvor jeg ked af, at jeg tabte den her, Kåre. Det er også godt, det er ikke så tit, du vinder. Så det er godt, du får lov til at vinde en gang imellem. Det synes jeg er dejligt. Hvor er det ærgerligt, så at det ikke er mig, der får lov til at hænge i vores hjemmebyggede elektromagnet og skal finde ud af, om den kan holde. Jeg finder lige noget sikkerhedsudstyr. Sådan. Det Emil, han er ved at spænde fast på mig her. Det er det jern, der skal sidde fast i magneterne og skal løfte mig. Ja, her der er der tre små stykker jern. De passer lige ud for vores spoler, for vores elektromagnet, og det er det, som ja, der skal bære dig, Kåre. Ja. Godt. Og jeg har insisteret på. Emil synes, det er meget. Jeg synes, et minimum af sikkerhed. Jeg har en rygskjold på heromme, til, fordi jeg risikerer ligesom sådan at falde ned på ryggen. Så jeg har også insisteret på nogle madrasser. Det er ikke, fordi jeg ikke tror, at elektromagnetismen virker. Tror du ikke på H.C. Ørsted? Jo. Må jeg lige høre? Jo. Jamen, så flytter vi dem bare jo. Så er der ikke noget problem. Nej. Men madrasserne er her. Fordi det er herfra, jeg skal løftes. Ja. Yes. Og så tager vi lige, hvis du tager der, så sænker vi den. Det er fint. Er der ikke lidt mere, vi skal forklare eller fortælle? Det tror jeg ikke. Kom. Jo, vi skal have dig lagt ned, så vi kan sætte vores elektromagnet fast. Jeg synes, det her det er et glimrende. Prøv at se, Kåre, det er lige nogle brædder, vi har skruet sammen og noget værk. Det er virkelig godt, det her. Jamen, altså, vi er enige om, det er lidt småbrædder, vi har skruet sammen. Ja, og så er det noget tynd ledning. Ja. Og det er det, der skal bære dig lige om lidt. Nu tænder jeg for strømmen. Har du en cykelhjelm, jeg kan låne, eller sådan lidt eller andet? Tænker du, det er noget mægtigt? Sådan. Nå, jamen, når jeg begynder at dreje herover. Hey, det er sjovt, Bær. Jeg kan mærke, der sker noget. Begynder den at løfte i dig, Kåre? Ja. Den løfter i mig. Jeg kan se, at du letter stille og roligt fra madrassen. Løft benene. Ja, du er næsten fri. Ja, du er fri. Det er vores elektromagnet. Ja, jeg løfter lige lidt højere, Kåre, så er det meget nemmere for dig, det der. Wow. Lige nu, der hænger jeg fast kun i elektromagneter. Strømmen derovre for strømforsyning derovre, den går igennem de 6 spoler. Og strømmen, når den går igennem spolerne her, så danner den altså et magnetfelt, som er stærkt nok til, at magneterne kan sidde fast i den plade, der sidder fast på maven af mig. Ja, så det eneste, der holder de her to plader sammen, det er altså elektromagneterne hernede. Hvis ikke der var elektromagnetismen, så ville Kåre falde ned. Ja, og det er der heldigvis stadigvæk, så skal vi ikke bare sænke mig stille og roligt. Nej, altså prøv at se. Jeg tænker lige, at vi tager lige et par hakken op. Kom, sådan. Nu er jeg ikke ret højt op, du. Synes du? Jeg tror, du kan stadig nå madrassen, det går ikke. Okay, bare det er fint der. Sådan der. Godt. Der findes en ret sjov sammenhæng. Det er nemlig sådan, at hvor kraftige magnetfelter, sådan nogle elektromagneter laver, det afhænger af det, der hedder strømstyrken. Altså, hvor meget strøm, hvor mange elektroner, der løber ind i ledningerne. Så tager vi lige. Hvad er det så, du har tænkt dig at gøre? Jeg skruer bare ned, indtil den slipper. Okay. Er du klar? Ja. Sådan. Det var de første 10%. Ja. Ja. Det er lige præcis det, der skete her. Der er det smarte ved elektromagneter. Ikke direkte overført, men for eksempel, hvis man bruger et elektromagnetisk kran, som vi har gjort her, og man flytter jern med den, så kan man løfte rigtig, rigtig meget med den. Min tykke krop kunne blive løftet. Ja, og så kan man slippe det igen, hvis man har behov for det.